There's a rock on my chest, and there's a truth in what it says. Vi er i Herning. Hvor jeg er kommet for at hjælpe Damaskus-drengene med at straffe den 6-drengede. Det er første gang, vi skal spille sammen med mig. Og det er jeg spændt på. Der håber jeg, at stjerne der er. Og vi skal spille på rockstjernen i aften. Og så skal vi hygge os. Han skal spille guitar. For Road to Damaskus. Måske. God nok. Men han gør det godt, indtil. Han har ikke spillet sin første koncert endnu, dog. Men det er heller ikke det vigtige, jo. Så er det morgen, og vi er stadig i Herning. Vi har sovet helt elendigt. Så prøver jeg at styre baren her og generere noget kaffe. Hvor vi er bekendt her. Hvis det lykkes, så bliver det en god morgen. Digging up the pieces of a long lost family. Til Als, Nordborg Slots Efterskole. Vi har rimelig god tid, så vi er lige kørt ind på en Q8-tank. Lige at holde en lille pause. Vores spilletid er blevet rykket fra klokken 22 til klokken 20. Så det er skide godt. Og så er vi klar? Ja, vi er mega klar. Hvor er vi henne? Vi er i Nordborg. Til Slotsparken. Og jeg glæder mig rigtig meget til at komme ud. Kan du se vores udsigt? Vi spiller foran slot. Det er ikke engang langt, det er et rigtigt slot. Der er en voldgav hele vejen rundt om. Det, der sker, det er, at der er hjemme hos min mormor nede i Nordborg, og inde i hendes kasse her, der var en tusse, og Anders. Anders hader tusse. Nu kommer der en bi. Ah, fuck. Hvad er det der på kanten af koppen? Ej, det var ikke taget ned. Gangnam. Hey, Anders. Så er vi på posten. Det er rigtigt. Du gættede det. Vi er på posten i Odense. Og nu vil vi se, om vi kan se vores, vores navn på. Ej, prøv at se, hvor meget overnavn er omme der. Nice. Heller ikke i år. Nej. Man kan sige, når nu vi ikke står på lokalen, skal det være, der er nogen, der kommer for at se nogle af de andre. Og så bare gået forkert. Jamen nu er vi så
Vi er i gang med at slæbe op og sætte op til, at vi skal til at spille. Det bliver lækkert. Det er en stor scene, så jeg glæder mig til at fisse rundt og skabe mig fuldstændig akavet og åndssvagt. Jeg tror, der er plads nok. Jeg tror, der er plads nok. Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg er vant til lidt større scener. Det er første del af Rockin' Charity. Sweet. Så går der en uge, skal vi sted igen. Ser vi dig næste weekend? Ja. Top of the year! You won't get up by pulling me down. You ought to know. You cannot focus when you're spinning. Jeg er i Køge på Tapperiet for at skate og så spille koncert senere. Hvad er vi gang i her? Slå tiden ihjel. Vi skal lave lidt rettelser til vores bangtrack, så vi skal indspille noget råb. Det kan jo passende gøre nu, herinde i vores lydboks. Ja, det er sådan en særlig designet lydboks, der er særlig god til råb, altså. This is for you! What's up? Så skal vi til at spille. Om ikke så længe. Og Mette og Frans, og vi går også backstage. Og vi var nødt til at cutte i vores set i dag, så vi spiller kun half an hour of power. Så det bliver bare en ren fest. Koncerterne spillede. Det var sjovt. Det tog lidt ud, da vi spillede, men det var sjovt alligevel. Nu har vi pakket scenen ned, så nu skal vi bare køre bilen frem og få pakket gearet, så vi kommer hjem og sove, inden vi skal op og spille igen i morgen.